Hej, længe siden sidst, og det jeg gerne vil i dag, det er, at jeg gerne vil vise de bøger, som jeg har fået eller købt her i julen og her i den efterfølgende ferie. Så det her er så min book haul bog fremvisning, hvad kan nu er, man siger, så. Okay, så det her, det er så de bøger, jeg har fået i julegave. Og dem vil jeg så vise frem nu. Denne her bog, Velkommen til Nightbay, er baseret på radio-podcastet. Velkommen til Nightbay, og den er så skrevet af Jopsis Finn og Jeffrey Conner. Jeg glæder mig til at læse den, men hvis den er som en radioshow, så har jeg masser at se frem til. Jeg har fået den her Revolution Feeder, som er en slags digt og kort til samling af nyere danske forfattere. Jeg har ikke læst den endnu, men det skulle være i noget med korttester og hvordan deres bud i at vælge osv. Jeg har fået den her kørebog, som er Grønne Køkken af Dikke Indemann, som handler om, med, hvordan man gør ens værker lidt grønnere. Flakke billeder i bogen. Og til sidst så er denne her bog, som jeg har fået sammen med min blinker, som jeg også fik i julegave, så jeg ser mig også frem til at bruge den, som det hjem, og der er mange forskellige opskrifter, så ja. Og så var jeg for nogle dage siden, så var jeg over i København, hvor jeg så købte nogle bøger. Der købte jeg nogle bøger fra to forskellige boghandlere, så dem vil jeg vise frem nu. Jeg var først inde i Prag Cigar, hvor jeg købte, som er en slags tegneseriespillet og rollespilsbutik, hvor jeg købte denne her Graphic Novel, som jeg kan ikke udtale forfatternes navne, så det vil jeg prøve på. Jeg kan bare ikke. Som man bogen her i Via Life, og det er en Graphic Novel om en pige, som begynder at spille, og ja. Jeg har læst den, og den er rigtig god. Så det vil jeg gerne være med anbefale, og billederne er også flotte, så. Derudover var jeg så i Fantast. Nu håber jeg, at jeg har udtalt det kort, hvor jeg købte de her tre bestilte bøger. Så det er Smiley's Fair, som jeg ikke har læst endnu, men som lyder meget spændende, men jeg faldt for coveret først og fremmest. Prince of Thorns, som også ser flot ud. Der faldt jeg for baggrundshistorien, så historien bagpå. Så, men den ser også meget lukken ud. Og så til sidst, så købte jeg denne her Sea of Shadows. Jeg faldt igen på coveret. Jeg falder ikke rigtig tit på coveret på de her bøger. I den slags boghængere. Og nu hvor jeg har vist mine bøger, så vil jeg så sige tak for nu. Vi ses en anden gang, så forhåbentlig går det ikke så lang tid, som det gjorde fra mellem min sidste video og denne her video. Så